Og det gik så godt, vi førte 10-5, bro. Høj, træls. Og det er mit rank-up game. Jeg kunne endelig fucking rank up, altså. Men jeg bliver så fucking sur. Altså. Og det gik så godt, vi førte 10-5, bro. Høj, træls. Og det er mit rank-up game. Jeg kunne endelig fucking rank up. Spike der, B, hurry. Men jeg bliver så fucking sur. Oh my fuck, altså! That's the spike, Wings. Found one. Jeg mistede 30! Nej, hvorfor fanden altså? One enemy remaining.